2021 var det vildeste år for mig med undervandsjagt. Det var faktisk min første hele sæson. Og nu skal vi se de top 10 fangster fra det år, der gik. Vi starter med den art, som på mange måder definerede lidt det år for mig. Det er havbarsen. Og det her det er min første havbars. Og det var en meget stor oplevelse. Okay, i forgårs så er min første havbars. Og så i dag, så skulle det satme prøves. Og ved du hvad? Woohoo! Fandt sgu et havbars. Det var vanvittigt. Jeg startede med at kigge i huler, det var da jeg så dem sidst. Og så lige pludselig på vej op, så kan jeg se, shit, der er en. Så der var det bare med at forsøge at holde mig rolig, men også samtidig få harpunen drejet op og give et godt skud. Og jamen, det lykkedes bare. Så mega fedt. Yes, man. Det bliver vildere og vildere. Så du skal huske at se det hele. Jeg har lige fanget min første tunge. Shit, en lækker fisk, mand. Hold nu kæft, mand. Første tunge. En grad i luften, 1 grad i vandet. Og godt med hummer. Men den har mistet en klo. Men den kan selvfølgelig overleve. Dejlig blå. Sådan. Stærkt. Den har mistet den ene klo på et tidspunkt. Det her, det var fedt. Det var, vi kom ned til nogle af høfterne her. Og jeg sonderer lige terrænet. Stille og roligt i overfladen. Der går nogle rygter om nogle multer, der findes her i det danske farvand. Jeg prøvede at kigge efter lige til en start, men så ned efter havbars. Så jeg finder en af de her betonkryds, hvor jeg kan ligge ned under. Så jeg dykker ned og lægger mig godt til rette og begynder at sige lidt fuglelyde og ligger og venter på havbarsen kommer. Og så kommer den her fætter bare luskende ind ved siden af mig. Og den skulle lige se, hvor jeg var. Og ja, det var sådan set den historie. Den fik skuddet, og nu er den her. Den glæder mig rigtig meget til at spise. Hvad skal man med god sigt, når der bare er fisk? For satan, mand! Det tog ikke lang tid. Jeg trak mig langs smolen, og så kom multen her forbi. Så fik den skydet. Jeg kunne godt have fortsat, men altså... Jeg vil sige, forholdene er ikke super gode, og dårlig sigt, det er jo ikke fordi, det er det pæneste, den største naturoplevelse. Men altså, jeg har fået, hvad jeg kom efter. En flot multe. Spyd sad lige midt i fisken, og så jeg er godt tilfreds.
Det var en fed tur. Første vragtur ude i Kattegat. Så er det sgu havbars. Den er fandme flot. Det er ikke en flot fisk. Jeg er på familiebesøg ved Vestkysten, og det er sådan en fangst, hvor det hele går op i en højere enhed. Det er både naturoplevelsen, vi deler, det er fangsten, og det er maden. Man kan lige fornemme silhuetterne af havbarsene ude i den dårlige sigt. Det var fuldstændig vanvittigt. Jeg lå og kiggede efter sakkers. Så lavede jeg nogle grouper calls. Og så lige pludselig kom den der bare fucking hurtigt hen til mig. Vi er nu kommet til havørrederne. Jeg havde de her dage, hvor jeg fandt helt lavt vand, og jeg fandt bare et mylder af liv. Det var meget specielt, og jeg var lige så forundret og fascineret hver eneste dag, når jeg gik ud og så det igen. Og jeg har så rigtig mange havørreder, og tog kun dem med op, som jeg synes gav mening. Det er faktisk meget lige sådan et område, som det jeg går rundt i her. Sådan lidt lavvandet, og der er sådan lidt klatter og noget tang nok op til overfladen, hist og pist. Der var en af dagene, hvor de var sådan lidt mere stationære. Og man kan faktisk se, at der er en længere ude her, som er rigtig stor, men som er lidt hurtigere end mig. Men kort tid efter, så sker det her. Hvis du kunne tænke dig at vide mere omkring den her form for jagt efter havørreder, så lyt til UV-podcast nummer 69, hvor jeg og nogle andre undervandsjægere deler vores erfaringer. Link kan du finde nede i beskrivelsen. Tidligere op, prøve morgenfiskeriet på Vestkysten og se om der skulle være lidt gang i vandet her fra morgenstunden. Jeg har fundet et nyt spot, eller to, jeg skal ud og kigge på. Lurer lidt på søkort og så videre. Så det bliver meget, meget, meget spændende. Multe, havbars er helt klart målet for i dag. Måske en havørred også. Det er de fisk, der er målarten. Multen, det er jo fabelfisken, som jeg har jo, altså, der er nogen, der påstår, den findes. Altså, det skal jeg ud og finde ud af. Jeg har lige været nede og kigge på vandet, og jep. Det ser rigtig godt ud. Jeg glæder mig. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget.
Ja, man må vist sige, at det lykkes. Jeg kom ud og begyndte at liste mig lidt rundt. Og så... jeg lå faktisk meget overfladen op og stille, og så pludselig så ser jeg, begynder der at komme multer. Og jeg blev meget ivrig og skyndte bare at skyde efter en, som jeg missede. Jeg skød utroligt dårligt for overfladen. Lad harpunen uden rigtig at få styr på linen igen. Prøvede at skyde igen efter den næste multe, og det gik bare dårligt. Jeg tror, jeg skød efter 3 multer, uden at det lykkedes. Jeg var alt for ivrig der. Jeg tænkte bare, hvor er det vildt det her, det er det, jeg kommer efter. Og det ser ud til, at det lykkes, ikke? Og så begynder jeg at slappe lidt mere af, for jeg ligesom kan se, okay, de er her. Jeg skal nok få en. Lige inden jeg skød den her, der så jeg faktisk en havbars. Og jeg ligger nede, for jeg finder ligesom ud af, at det er fandme svært at skyde dem fra overfladen. Så jeg ligger dernede, og så kommer havbars. Og den ene er ret stor, og den kommer tæt på. Jeg har den faktisk på kornet. Men jeg har jo set de her multer her gå rundt, og det var jo det, der var målet for i dag. Så jeg skød ikke. Og jeg kommer til overfladen, og lidt efter så får jeg så kål på den her. Jeg kunne også få en rigtig pæn bars, men det gjorde jeg altså ikke. Jeg fik et par multer, og jeg kunne sikkert godt have fået flere multer. Men jeg er glad for mine 2 multer. Det er sindssygt fedt. Sådan, de findes. Det er ikke en fabelfisk. Tak fordi du så med, og tak til jer, der har fulgt med i løbet af året på Instagram eller her på YouTube. Det er meget sjovere, når vi kan dele som oplevelser, når vi kan tale om dem. Så jeg håber også, hvis du er ny til kanalen, at du vil overveje at abonnere. Og skal vi ikke håbe på, at 2022 bliver mindst lige så vildt som 2021. Vi ses derude. Hej!